Jeg tror, vi optager. Ja. Hej alle sammen. Så det her, det bliver altså en guide på grafikkort streaming. Hvis du har trykket på den her video, så er det fordi, du har set titlen, når der står grafikkort streaming, eller Nvidia streaming, eller NVENC streaming, NVENC settings, et eller andet i den du er i hvert fald. Det er fordi, at Twitch har fået nye settings, nye grænser for bitrate, det vil sige, at 6.000 bitrate er nu muligt, og derfor er grafikkort streaming muligt. Så hvis I gerne vil se, hvordan det kan se ud, så gå ind og tjek vores kanal, Copenhagen Flames-kanalen, ud. Fordi der har jeg sat flere af vores professionelle spillere op med grafikkort-streaming, okay? Så der kan I tjekke kvaliteten, og vi snakker 720p, 60fps, uden særlig meget performance hit, hvis I altså har et Nvidia-grafikkort, der er forholdsvis nyt. Waffle og mouse har vist grafikkort, der hedder 760, så det er alligevel lidt ældre. Og de kan godt streame med grafikkortet. Så det kan altså godt lade sig gøre for jer at streame i rigtig, rigtig fed kvalitet, uden at have et beast en computer. Bare I har et grafikkort, der er nogenlunde forholdsvis nyt. Så jeg ved, det kan lade sig gøre med 760. Derfor vil jeg sige, det kan lade sig gøre med 760 og plus, altså op efter. Okay? Så jeg kunne også gøre det med mit 79, for den sags skyld, hvis der er nogen, der gerne vil vide det. Så hvis I gerne vil vide, hvordan det her det foregår, så er det sådan så, at der er noget, der hedder software encoding, noget, der hedder hardware encoding. Software encoding er sådan noget som X264, den encoder, man normalt bruger. Så er der hardware encoding. Det er sådan noget, hvor at en del af din grafikkort-chip, den er lavet til at stå for encoding af video. Det findes også i i7 eller i Intel processor, hvor de har noget, der hedder QuickSync. AMD har også et eller andet, som jeg ikke rigtig har styr på, men de har det i hvert fald også. Og Nvidia grafikkort har NVENC, N-V-E-N-C. Så dem kan I tjekke ud. Anyway, det er sådan set bare settings, vi skal snakke om, fordi at det ændrer ikke på, hvad I skal gøre med jeres overlays eller noget som helst. Så det er sådan set kun settings, vi skal snakke om. Så vi går bare direkte ind i settings. Jeg vil anbefale at tage de settings, som I bruger nu, tryk duplicate og sige NVENC test settings. YouTube, video, kald det hvad I vil, men NVENC test settings for eksempel, kald det det, så duplikater I de settings, I har nu. På den måde vil I ikke ændre på de settings, I ellers normalt bruger. Som jeg bruger her for eksempel, The Polish Day Main 60, jeg ved det 60 fps, det er min main profil, det er den jeg bruger. Så NVENC test settings, hvad går du ud på? Vi går under settings. In general, det er det samme. Stream, det hele er det samme, på grund af at det er, altså her der streamer min streaming PC, det er ligegyldigt. Så der vælger I selvfølgelig Twitch og alt det der. Så det skal I ikke tænke på. General og stream, der skal det være samme setting, som I normalt bruger, for I vil stadig streame til jeres kanal. Anyway, det output, vi skal have fat i, output, der skal vi så vælge NVENC encoder. Hvis den her ikke er tilgængelig, så kan den her video desværre ikke hjælpe dig. Hvis den her ikke er tilgængelig, du har et nyere grafikkort, så tjek lige, at din driver er opdateret. Hent det, der hedder Nvidia Experience, hvis det er. Den vælger vi i stedet for. Vi unchecker de her to. Vi bruger stadigvæk CBR som rate control. Vi bruger 6.000 i bitrate. Vi bruger 2 i keyframe interval, for det kræver Twitch, at vi gør. Vi bruger Blu-ray, for den har jeg fundet ud af, er den bedste kvalitet. Vi bruger High, fordi det er bare super. Level, auto, for det fungerer også rigtig godt. 2-pass encoding og 2 B-frames GPU-0. GPU-0 betyder bare, at vi finder et grafikkort, der gerne vil bruge til at streame med, og der vil vi gerne bruge det ene, vi har. Medmindre I har flere, I gerne vil dedikere det ene til det, det må I selv finde ud af i hvert fald. Men, og så B-frames, der kan I sætte dem på 2 eller 4. 4 er lidt bedre kvalitet, det er ikke meget, men det er lidt bedre kvalitet, så tjek det ud, hvis det er. Så trykker I bare apply, og så er det sådan set alt, hvad I skal bruge, der er klaret der. That's it, så er I done. Så streamer I med jeres grafikkort, tjek det ud. Husk at gå ind under video her, og så sætte den til 720p, downscale, og så sætte den på 60fps. Det er en ting, I skal huske. Hvis at I synes stadigvæk, der er for meget af et performance hit, så sæt den her ned på 30 eller 45. Start med 45, se om det virker, så sæt ned på 30. Det er i hvert fald meget bedre kvalitet end de settings, jeg har snakket om i den sidste video, med de meget low-end Cebu streaming settings. Så tjek det ud, hvis det er, og så har det rigtig, rigtig dejligt. Hvis I har nogle spørgsmål, så sig til. Men jeg anbefaler de her settings til folk, der har en dårlig Cebu, eller i hvert fald generelt et dårligt system, for I kan få en rigtig, rigtig fed kvalitet med meget lidt performance hit. Tjek det ud, please do. Hvis I har nogle spørgsmål, så sig til. Ha' det godt. Bye bye.